Men jeg synes, de spiller fremragende. Altså, jeg synes næsten, de spiller bedre nu. De der korte ærmer, Christian. Hvad er der med dem? Jamen, der er ikke nogen violinklang i verden, der kan kompensere for, at du går rundt med din lillebrors jakke på. Arne. Hvad? Jeg synes, der er en eller Jeg kan næsten høre, at du har for korte ærmer. Er det ikke mærkeligt, Jens? Arne, hun har da en Jeg kan næsten høre det. Det ser billigt ud. Det ser... Ja, hvad er der? Arne. Hej, Miriam. Hvad laver du her? De har sagt i synagogen, vi er nødt til at flygte. Og min mor og far, de er allerede taget til Dragør. De vil have, at vi skal tage med dem i aften. Slap af, Miriam. I skal sgu ingen steder. Er du sød at passe dig selv, Per, mens jeg taler med min mand? Men Per har ret. Vi skal ingen steder. Vi skal ikke til Sverige, og vi skal ikke til Dragør. Vi skal i øvrigt i studie næste uge. Hvordan kan du være så sikker på, at de ikke kommer efter os? Fordi det er bare løse rygter. Det er fuldstændig roligt ude i byen. Det var Markus Melchior, der sagde det. Ja, og hvad ved Markus Melchior om den slags? Sæt dig lige ned. Det er ikke Polen, det her. Vel, det er Danmark. I Danmark sker den slags ting ikke. Prøv at tage det roligt. En lille fjollet tanke omkring, hvor min søn er henne. Hvor er Jacob? Det passede, Else. Ja. Ikke så spillet, dreng. Skal der blive noget langsomt? Ja, noget langsomt. Månen lyste stor og sval over jordens kugle, og den lille nattergal sang for alle fugle. Alle piger og drenge sov under himlens stjerneskov. Ingen gjorde dem fortræd. Der var en herlig fred. Alle dem, som uden dom var sat ind i spjældet, blev løst fri af smeden, som knuste mørkevældet. Men den blinde næsegrus sad og skumlede i sit hus med de andre mørke mænd. Hvor var det flovt for dem. Godnat. Har du begyndt at læse dameblad? Jeg læser bare en ret spændende artikelserie om, hvordan forskellige mennesker gestikulerer. Gæt om det her. Jeg tror, du kiggede på pigerne. Det er Hitler. Det går du. Skal vi ikke gå i seng? Jo. Sover. Ja. Han sover. Det er så meget. Synes du det? Ja. Er nogen, der banker på? Har du inviteret nogen? Nej, jeg har ikke inviteret nogen. Ja, rolig. Dag, Else. I kommer. Miriam! Else siger, at tyskerne er her. Jeg pakker Jakob. Hent pengene. Hvad? Tag pengene. Hvor er pengene? I skabet! Skatte, kom. Hvor skal vi? Vi skulle til mamma og morfar. Kom. Har du pengene, Arne? Tag bagtrappen. Kom nu med ham. Den ned og tag bagtrappen nu!
Kom med. Jeg må gemme mig ind i skabet. De har smadret det hele. De har smadret det hele. Ja. Her, Anna. Hjælp mig lige med tøjet. Hvor meget fik du med? 150, 200, 350, 450. Hvor meget har du der? Hvad? Hvad med din pump? Anna, hvor er resten af pengene? Men det er, hvad der er. Gitaren var lidt dyr, ikke? Jamen, slap Har du tænkt dig at komme til Sverige? Tag den. Ja. Vi skulle have taget med mine forældre, da vi kunne, så vi ikke endte i det her. Jeg skal nok forstå til det. Det er skid her. Lad være. Slap af. Tag det nu roligt. Er I sure på hinanden? Nej, vi er ikke sure på hinanden. Men jeg skal nok sørge for, at vi kommer til Sverige. Vi skal bare... Kai. For helvede. Vil du ikke lige sige, at du står der og glor? Jeg skulle hilse fra mester og sige tak for kaffe. Så jeg har fået noget godt at drikke over i bådbyggeriet. Skal du ikke også have lidt med til min søster? Hvem er det? Stør. Det er mig, han skal mødes med. Nå, hvad skal I? Jeg ved ikke, han sagde, det var vigtigt. NB. Ja. Godt, du kunne komme. Der går nogle grimme rygter om, at tyskerne er ved at tage jøderne i København. Vi må nok være forberedt på, at der kommer nogen herop, der skal over. Jeg håber, at din svoger og nogle af de andre skipper vil hjælpe. Det skal du ikke være sikker på. Altså, hvis de er ude efter jøderne, så kommer vi vel også herop. Nu samler vi lige for, så snakker vi om det. Vi risikerer at miste både livet og bogen på det her. Hvad nu, hvis der er nogen, der stikker os? Ja, det er det, jeg hele tiden har sagt. Hvad er der i det for os? Hvad mener du? Jeg har hørt fra min fætter nede i Dragør, at der er gode penge i det.
Hvad tager de for det dernede? 1.500 per styk. Hold da kæft. Hvad så med dem, der ikke har nogen penge? Vi drager og betaler de rige for det fattige. Kan det vel også gøre her? Det er ikke helt retfærdigt. Hvis vi kan blive enige om at tage det sammen som et Dragør, så er det ikke helt tosset. Hvis det er det, der skal til, så må det jo være sådan. Vi må se at komme afsted. Han har feber. Vi skal finde en læge. Sådan, ja. Og her er det sammen. Ja, og her igen. Hvad fejler han? Ja, det er ikke særlig alvorligt. Han skal bare have noget penicillin og ro. Er det noget, vi kan købe af dem? Jeg går ud fra, at I er på flugt. Hvor er I på vej hen? At mine forældre kom over fra Dragør. Dragør? Det vrimler med Gestapo og Schalburg-folk overalt i København. Ja, det går ikke. Hvad vil de foreslå? Alle siger, at Gilleleje er det mest sikre sted. Det ligger afsides, så der er ingen tyskere. Hvis det er for farligt at komme ud til Dragør, hvordan skal vi så komme op til Gilleleje? Jeg kender en chauffør, der gerne vil tage chancen. Ja, så får I lidt mad med på turen. Tak. Det er ikke noget tak for. Det er ren anstændighed. Hvorfor standser de? Det er tyskerne. Satans. Vi må jo tage en anden vej. Der er ikke nogen anden vej. Der må være en anden vej. Tag jeres ting. Gå gennem skoven der. Kan vi ikke? Vi har et sygt vej. Tag jeres ting, gå gennem skoven. Tag jeres ting, gå gennem skoven. Der er få kilometer over til Trinbræt, derfra kører toget til Gilleleje. Gå igennem. Så giver os 100 kroner tilbage. Ja, i så fald bliver vi nødt til at bede om i hvert fald 100 kroner tilbage. De fik 200 kroner, da vi tog afsted, og de har kun kørt os halvvejs. Vi har brug for de penge. Herr chauffør, vær venlig at give os de 100 kroner. Vi har brug for de penge. Arne, kom. De kan da ikke stjæle vores penge. Ud med bil! Miriam, nej, vent! Miriam! Miriam! Tænk på deres familie. Tænk på deres familie. Tag ham. Jeg vil have mit bamse. Lunde.
Klaus, jemand da? Nein, Sie sind nicht hier. Han har næsten ikke spist noget. Sover han? Ja. Virkelig ærgerligt, at den kraftidiot kørte med min guitar. Situationen taget i betragtning er det måske lidt lige meget. Og det synes du alligevel? Jeg kunne bare virkelig godt have brugt den. Tænk nu, hvis vi havner i Sverige. Så kunne jeg jo spille der. Tror du, vi kommer over? Jeg tror jeg. Hvis der overhovedet er brug for, at vi kommer over. Det kan være, at vi kan tage hjem om en uge eller to. Vi kan gemme os et eller andet sted. Tag hjem til hvad? I vores liv, ikke? Vores hjem. Jeg er bange. Kom her. Giv mig det guld, hun har rundt om halsen. Det er det eneste, vi har at leve for, når vi kommer over. Hvis du ikke giver mig det guld, så kommer jeg ikke over. Så er det den vej ned til havnen, og så står der en og tager imod jer. Kom så. Ja, Emmet Levi, skotøjshandler. Det er min kone og min datter. Vi er meget taknemmelige for jeres hjælp. Har I penge nok? Ja, jeg har familie i Stockholm, som kan sende penge. Og... Nej. Det er penge på bordet lige nu. Hvad har I? Vi har... Vi har 200 kroner. Nej, prøv at høre. Prøv lige at vent. Vi kan... Hallo? Vi sender pengene, så snart vi når frem. Det lover vi. Sig, hvad jeg skal gøre. Fortæl mig, hvad jeg skal gøre. Vi har et barn. Det kan ikke bare gå. Emmet. Det lader til, at sognet er vokset.
Har I styr på det? Vi får dem over så hurtigt som muligt. Det skal nok gå. Jeg har jo ladet mig fortælle, at det er nogle farlige priser, der bliver taget. At det ikke er dem alle sammen, der har råd. Det er lidt peberet. Dem, der ikke har råd for hjælp, er dem, der har penge. Jeg har hørt, at der bliver sagt nej, fordi de ikke har penge nok. Der er ikke nogen, der bliver efterladt. Kjeldgaard har ret. De tager kun dem med, der har råd til at betale. Det er forhåbentlig løgn. Hvem er det, der ikke tager den med? Ja, det er blandt andre dine egne svoger. Passer de? Mhm. De er flotte. Godt. De to skal lige tale sammen. Vi sad lige og drikker. Udenfor. Lige nu. Og du nægtede at sejle folk over, fordi de ikke havde penge. Hvad fanden siger det? Det er lige meget. Passer det? Jeg er fuldstændig ligeglad, hvad de andre skipper gør, men du har opført ordentligt. Hvis jeg engang til hører om, at du ikke sejler folk over, fordi de ikke har nogen penge, så får du sådan en røvfuld. Kan du fatte det? Godt. Så glemmer vi det her. Hold da vejen med den mand. Det er lige meget. Alt er godt nu. Godt. Vil jeg spørge? Hvis nu der er nogen, der ikke kan klare turen til Sverige, så kan vi jo godt hjælpe. Nu er jeg ikke med. Hvad er det, du prøver på at sige? Hvis der er nogen af dem, der har problemer, så sig til dem, at vi gerne vil passe deres børn, indtil de kommer tilbage. Men det er jo deres børn. Selvfølgelig. Vent lige, der ligger nogle mennesker derovre. Arne, vær forsigtig. Hvem er de? Goddag. Er de alene? Rolig.
Nej, jeg har min hustru Miriam og min søn Jakob med mig. Mit navn er Arne Itkin. Goddag. Emmet Levi. Det er min hustru Julie og min datter Sara. Ja, vi prøver at finde vej til Gilleleje. Vi kommer lige derfra, de sejler kun midt i rige. Og hvad? Ja. Hvis ikke I har nogen penge, så kommer I ikke over. Mine forældre er i Sverige, og de har penge. Man skal have dem i hånden. Og så har man ikke en chance. Vi kan ikke finde om nu, vel? Bare tag det roligt. Vi skal nok blive sejlet over. Jeg synes, jeg har set dem før. Har jeg ikke det? Jeg er musiker. Ja, de er jazzmusikere, ikke også? Ja. Vi kender vejen til Gilleleje. Der er 5 kilometer til toget. Vil de være venlige og vise os vej? Hvis I hjælper os, så hjælper vi jer. Ja. Slip hendes hånd. Kom. Hov. Man skal roligt. Arne. Du kan passe på den. Vær venlig at give mig min punkt. De har taget min punkt. Hvad snakker De har taget min punkt. De tog min punkt lige før, da de faldt hen over mig. Jo, han har... Nej, det gør jeg ikke. Nå, mand. Arne. Jo, jeg er sikker på det. Hold da op. Jo, men han har taget min punkt. Jeg er sikker på det. Jeg har den ikke på mig mere. Jo, men den er her. Sæt dig ned. Jeg kan jo mærke, at Hold op med det de der. har jo taget min punkt. Hold op med... De har taget min punkt. Emmet. Hvorfor gjorde de det? De kan ikke hjælpe mennesker. Hvad fanden tror de egentlig, de er? Emmet. Der er ingen, der kan hjælpe os. Må det virkelig undskylde? Han er ikke så sikker. Jeg ved, hvad der foregår. Emmet. Du skal ikke være ked af det.
Det her er Jørgen, han kommer lige fra København. Vi er en gruppe, der er begyndt at organisere og hjælpe folk over. NB, han tager sig af indkvarteringen. Kai repræsenterer skiberne. Og det er Kjeldgaard, vores præst. Tak. Jørgen siger, at der er en del flygtninge med aftentoget. Vi er udmærket styr på vores overfarter her i byen. Jeg kan ikke se, hvad vi skal bruge en student til. Hej det. Jeg har ellers hørt, at det ikke er alle, I tager med over. Skiberne løber en kæmpe risiko. Men det kan jeg forstå. Og derfor har jeg taget en lille pose penge med fra København. Tror du, det kan hjælpe? Hvor mange kommer i aften? Jeg har 22 på min liste, men det kan sagtens blive flere. Ja, de kommer ikke over i nat. Hvad fanden mener du med det? Taler ordentligt. Vi kan ikke sejle i nat, fordi det blæser for meget. Vi er nødt til at indkvartere dem i byen. Det er for risikabelt. Folk vil ikke kunne lade være at lægge mærke til dem. Et par 20 skal vi nok kunne klare, ikke? Hvem er det? Hans Jul, SS'er fra Helsingør. Føj for fanden, så skydes det svin. Han er lige så dansk som dig og mig, så dem der lige lidt, ikke? Toget er på vej ind. Vi bliver nødt til at stoppe det, før det ankommer til Gilleleje. Jeg har brug for et par hjælpere. Jeg skal nok komme ind. Jeg vil også gerne hjælpe til. Det er sødt af dig, men jeg tror, du har misforstået noget. Jamen, jeg ved godt, hvad det handler om. Og jeg vil gerne hjælpe. Alright. Lad os komme afsted. Lidt mere end 22. Vi kan ikke alle dem her med nede i byen. Nogle af dem må komme ud i sommerhuset. Ja, så mange som muligt. Hvis I venter her. Din familie her. Så holder jeg sammen her. Sammen med det der derovre. Hvor er Jakob? Jeg sagde, jeg skulle vente her. Jakob! Har du set min mor? Hvad hedder din mor? Miriam. Miriam! Jakob! Mange tak. Kan de hjælpe os over? Ja, men der er ikke nogen, der sejler i nat. Vi prøver at få jer ned i nogle mindre grupper. Mit navn er Arne Isken. Lidt spørger. Hvis I bare bliver derovre, så kommer jeg. Ja, mange tak. Der kommer den første gruppe med mig nu. Resten I bliver her. Prøv at høre. Hallo?
Vi har fået at vide, at vi skal tage jer med til en gård, som ligger lige her i nærheden, hvor I kan være i sikkerhed og få lidt mad, inden I skal sejle. Så hvis I bare kommer med os. Kom, Jacob. Bare kom med her. Miriam. Kommer du? Jamen, vi siger velkommen til Guds udvalgte folk. Miriam, løb din fælde! Sæt jer ned. Når jeg siger til, så løber du alt, hvad du kan igennem skoven derovre. Stille! Løb, Jacob! Løb, Jacob! Løb! Pas dig, hurtigt! Kom nu, Jacob! Løb! Jacob. Det skal være helt stille. Nu går vi to tilbage og prøver at finde mor. Forstår du? Ja. Musestil. Kom. Stå helt stille. Hast du das auch gehört? Stå stille. Stå stille. Da war doch irgendwas gerade. Stå stille. Ruhig. Jetzt höre ich nichts mehr. Ruhig, ruhig. Bück mal her. Gut, so. Wollt jemand eine Zigarette? Ja, gerne. Ja, habe ich hier.
Jeg vil nu sige noget, som jeg normalt ikke ytrer mig om, men jeg har, ligesom alle andre præster her i landet, modtaget et hyrdebrev fra biskoppen i København. Overalt, hvor der rejses forfølgelse af jøder af racemæssige eller religiøse grunde, er det den kristne kirkes pligt at protestere derimod. Kirken må protestere, fordi forfølgelsen af jøder strider mod den menneskeopfattelse og næstekærlighed, som er en følge af det budskab, Jesu Kristi kirke er sat til at forkynde. Et hvert menneskeliv er dyrebart i Guds øjne. Der findes en klar forståelse af vores forpligtelse til at være lovlydige borgere, som ikke utidigt sætter sig op imod dem, der øver myndighed over os. Men samtidig er vi i vores samvittighed bundne til at hævde retten og protestere imod enhver krænkelse. Uanset afvigende religiøse anskuelser vil vi kæmpe for, at vores jødiske brødre og søstre bevarer den samme frihed, som vi sætter højere end livet. Derfor vil vi i givet fald utvetydigt vedkende os ordet om, at vi skal adlyde Gud mere end mennesker. Tak. Nu er der ikke langt igen, vel? Så finder vi noget at spise. Ja.
Navn? Isak og Rebecca. Hvor meget har I? God tur. Hvor meget har I? Vi har ikke nogen penge. Hun bliver nødt til at hjælpe hende. Hun har lige mistet sin mand. Hvad er dit navn? Jeg hedder Julie Levi. Og barnet? Det er Sara Levi. Og dit navn? Jeg tager den næste. Er du sikker? Hvad er dit navn? Tak for hjælp. Hvad er dit navn? Jeg håber, du finder din mand. Hvor mange? Navn? Hvor mange? Kom. Næste. Desværre. Der er ikke plads til flere. Der er ikke. Jeg troede, de var blevet taget. Ja, det var nogle danske nazister, der tog os. Min kone, Miriam, har de set hende? Hun er nede ved havnen. Kom, er hun nede ved havnen? Ja, kom. Miriam! Miriam! Arne! Mor! Arne! Jakob! Vent på mig! Vent på mig! Arne, bliv der! Vent, Arne! Arne, vent! Du skal væk. Sehen die unten auf dem Boot. Der Bootsführer ist abgehauen. Ingen jøde i byen, ha? Danmark er stadig et demokrati. Vi holder ikke øje med alting. Hvor er de andre? Jeg skal ikke kunne sige det. Umærket. Men så overtager jeg af kommando her i byen. Der Hafen und alle Kutter sollen untersucht werden. Sofort! Jawohl, Observeur!
Kan de bruge sådan en? Jeg har været inde og springe. Hvad med dig? Nå nej, jeg blev kasseret. Gammel er du, knægt? 6. De er på vej over. Må jeg sætte? Mange tak. Jeg beklager, hvor lille er så. Nå, jeg beklager, at jeg ikke kan byde på kaffe. Skal vi kalde det tidernes ugunst? Jeg har en fornemmelse over, til deres folk har en smule med, skal vi sige, lokalkendskab end min. Og derfor skal jeg bruge deres folk til en grundig husundersøgning over hele byen. Vi er enige om, at de har overtaget øverste politimyndighed. Ja. Og nu beordrer jeg dem til at give deres folk besked og deltage i eftersøgning, og de gør det, hvad vi begge to ved, Ejeby. Det er ikke muligt ifølge reglementet. Reglementet? Hvad er det for regler? Det, som er indgået fra både tysk og dansk side vedrørende tyske anliggender. I og med, at de har kommandoen nu, så det her er tyske anliggender. Og dermed kan de ikke benytte dem af danske betjente. Var det det hele? Ja, godt. Så er han væk. Vi skal have de to ud af hytten nu. Jeg tager den hjem til mig. Mange tak, Kjellen. I kommer ikke til Sverige i nat. Der er for mange nazister i byen. Men jeg tror, jeg har et sted. Kom. Kom. Det er deroppe. Hurtigt. Jeg skal skynde jer lidt. Kom.
Hvad laver du her? Jeg troede, du var stukket af. Hvor skulle jeg stikke hen? Jeg har taget min kutter. Kom herhen. Ikke lige nu, Kai. Maden skal op i kirken. Vi skal ud af byen, Ellen. Vi må over til Sverige. Det er Sverige? Jeg har penge. Jeg får det godt derovre. Ellen. De har brug for hjælp, Kai. Vi bliver nødt til at hjælpe dem. Ellen. Jeg mener det. Lad mig være. Niels Børge og Katrine skal nok passe godt på dig. De er søde. Jeg skal bare ud og finde mor, så kommer vi tilbage. Lover du det? Ja, det lover jeg. Se om du kan sove lidt. De er sikre på, at min hustru er oppe i kirken. Ja. Men det sikreste er altså, at du bliver her. Jeg kan jo ikke lade hende sidde deroppe helt alene, vel? Det forstår de vel godt. Må du så ikke gøre mig den tjeneste, de får det der københavnerklunds af? Kan du låne noget af mit? Hvad? Ja, nu skal jeg finde noget. Tak. Vi starter med den der. Det skal nok gå. Tag den her. Ja. Det er et æble. Er vi ikke alt for mange her? Det er det bedste, vi kan gøre lige nu. Og hvad sker der, hvis de kommer? Jeg lover, at I er sikre her i Guds hus. Pægaard. Det er Arne Ilkin, hans kone er deroppe. Goddag. Nej, tak. Ja. Miriam? Anne. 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 Hvor Jacob? Han er sikker. Har du bare efterladt ham? Nej, han er tryg her. Han vil passe af spørge hans kone. Ja, vi skal ud herfra. Jeg kan ikke lade være. Ja, det kommer vi også. Nej, rolig. Det kommer vi også. De er ved at finde ud af noget.
Men lige nu bliver vi nødt til at blive her. Rolig. Jeg var så bange, for jeg ikke skulle se dig igen. Hvad skal vi gøre? Jeg må kilde. Jeg må bare hænderne, de bliver bare kilde. Nej, de bliver ved. Nu kommer de. Nu kilder de. Og så er de her bag til dig. Ej. Nå, er du træt, Klunte? Klunte er træt. Kan vi putte den varme dyne rundt om dig her? Kan han ikke sove? Jo, han har sovet lidt, men så fik han mareridt. En lille pus. Ked af det, ved du godt, ikke? Julie er ved at gøre klar til at gennemsøge hele byen. Hvis vi skal have dem ud, så nu. Du er godt klar over, at der sidder omkring 80 mennesker. Ikke? Altså, hvordan vil du få så mange mennesker ud, uden at Gestapo opdager det? Vi er nødt til at barrikadere kirken, og jeg ved selvfølgelig ikke, hvordan man skal kæmpe, eller hvad man gør. Jeg er præst. Men jeg vil godt have lov at fastholde, at der intet sikre sted er end kirken. Alt for mange, der ved, de er deroppe. Vi tager dem ud i små grupper, og så derefter ud i sommerhusene og på gårdene, hvor de andre flygtninge gemmer sig. Det er en meget, meget risikabel plan. Vi kan bruge mælkebilen til at få dem ud. Ja, lad os gøre det. Hvis der er nogen, der ikke kan gå selv, så må vi bruge en trillebør. Jeg har en ude i garagen. Vi henter den. Men jeg vil ikke være med til det her mere nu. Jeg vil simpelthen ikke være med til det. Männer, Boote durchsuchen alle Seiten im Hafen. Wir müssen sie finden. Wir gehen zu zweit. Wenn es will, sofort Meldung geben. Ist das verstanden? Jawohl! Hier nach! Der har vi jo den elløse skippe. Der er mange gode mennesker her i byen. De skal nok få os ud herfra. Ja. Vi får det godt i Sverige. Ja. Vi kan tage til Stockholm. Jeg kan lave et nyt band. Et big band. Der er også mange gode skoler deroppe. Det tror jeg. Så skal jeg nok lægge mig i selen og sørge for, at jeg kommer ind på en af de bedste. Hvorfor er der lys på kirken?
havde stukket den. Ist die Kirche eigentlich jetzt? Alle sind auf ihren Plätzen. Gut, gut. Det er tysk sikkerhedspoliti. Jeg ved til jer derinde. Luk op! Nok mal. Jeg beordrer til at lukke op! Nu! Hvad kommer det til at ske med Jakob? Hvad kommer det til at ske med Jakob? Jakob klarer sig. Jakob har det godt der. Hvorfor kom du? Nu bliver vi begge to taget. Hvad med Jakob? Hvorfor kom du? Luk op! Kom her. Nu. Kom, lås op. Kom nu, gør det så. Lås op. Gør det nu! Jamen, jeg har givet dem mit ord på. Og så fjern dig dog! Es geht dein Schlüssel auf der anderen Seite. Ja! Et minut! Og så kaster vi granaten ind! Hør I? Et minut! Kom, rejs dig op. Rejs dig op. Rejs dig op. Ja, rejs dig op. Nej. Herover. Stop. Kom op her. Hop op. Yes, her. Tag fat der. 10 sekunder. Hele vejen op i spiret. Jeg finder et andet sted. Fortsæt op ad spiret. Hvad er der sket? Det var ikke mig, der stak det. Det var ikke mig. Hør du, hvad jeg siger, Katja? Jeg kan godt have, at du går. Du skal gå nu. Jeg vil aldrig nogensinde se dig igen. Jeg har ikke nogen bror mere. Gå med dig.
Es geht ja alles prima. 83 verhaftet. Ich bin nicht unterlassen, die Herren in meinem Bericht zu loben. Ned med dig. Nej, kom så ned med dig. Jøde, kom så ned! Kom med her. Jeg kunne slet ikke begynde. Stik sig af med dem. Gå. Din frimand. Vil de ikke nok lade mig gå? Hvad er det, de vil? Så sig dog noget.
Og Edgen? De er væk nu. Jakob er også, han har det godt. Vent der, så hjælper jeg dem ned. Hej, min skat. Mor. Hej. Far. Du skal ikke spørge så meget, ja. Vi skal der i tøjet, vi skal over besøge mor og morfar. Miriam, kan jeg lige tale med dig? Ja, selvfølgelig. Jeg er tilbage lige om lidt, ikke? Ja, jeg vil ikke sige noget foran Jakob. Men hvis det er til nogen hjælp, så kan vi godt tage ham. Hvad mener du? Jeg siger jo ikke, at der vil ske noget. Men for en sikkerheds skyld, så kan Jakob godt blive her. Vi kan jo bare sige, at han er min. Og så tager de ham ikke. Og når du så kommer tilbage igen, så kommer du bare hen. Så er vi klar til at tage afsted. Skal jeg ikke med dig, mor? Selvfølgelig skal du det. Kan du sige tak? Tak. Katrine. Så er vi i svensk farvand.
Seagulls cry above the water, unaware of any border. Feel the breeze upon your face, and when you go with grace. You'll be safe, safe and sound. You'll be safe, safe and sound. I'm the wind playing with your hair. Though I'm gone, I'm still there. So take the love we once shared, and when you do, don't despair. You'll be safe, safe and sound. You'll be safe, safe and sound. Let the crossing drown your grief on the way to your relief, safe and sound. The night of murder and betrayal broke the dawn. It's time to sail.